Hej, goddag. Goddag. Altså, jeg kan... Jamen, jeg kan godt, men jeg ved ikke, hvor meget jeg skal gøre. Jeg kan sagtens give dig hånd i denne her ord, der er... Nej, nu prøver med den. Ja, men det skal jeg ikke. Det skal jeg da være med. Gør toiletrener og fat om toiletbørsten. Og laver noget drejning, der er meget kraftigere end det her selvfølgelig. Så giver det et ordentligt smæld herude. Lægen sagde voldsomt gel på i en uges tid eller et eller andet. Ja. Og holdt den i ro, og det gjorde jeg jo så vidt jeg overhovedet kunne. Ja. Det blev ved med at gøre ondt og så videre. Så blev jeg sendt til røntgen start juni. Det viste ikke noget. Okay. Så blev jeg sendt til en ultralydsscanning start august. Ja. Det viste lidt hævelse. Okay. Men det var det, hun kunne se. Hun sendte mig videre til en MR-scanning. Okay. Som jeg ikke har fået helt svar på endnu, men jeg kan læse ind på sundhed.dk, at ja, der er ikke nogen skader, men der er lidt væske. Okay. Det er meget normalt. Ja. Grib så hårdt du kan om mit håndled. Så hårdt du kan. Ja. Godt. Og så slipper du igen. Gør det igen. Godt. Tak. Og jeg kan godt se, hvor det ligger så sjovt. Hvorhen mærker du det? Jamen altså her og heroppe. Der også? Også, ja. Okay. Men altså lige nu, der kan jeg bare hele tiden mærke, at det sådan trækker. Godt. Jeg kan mærke noget her. Hvad er det for nogle øvelser? Du var til fys, ikke? Ja, en fys osteopat. Nu prøver I at gøre nogle andre ting. Ja. Ja, jeg har min egen metode. Ja, jeg er meget spændt. Jeg er sådan lidt tøjet. Og så ser vi, om vi kan mindske dine symptomer nu her i dag. Mm. Og så får du besked på at lave nogle bestemte ting ved hjemme. Ja. Og så ser vi, hvordan du er om 3-4 dage. Ja. Men du kan godt forvente, at det kommer til at tage noget tid. Mm. En stor uge eller to uger. Ja, eller så, ja. Det er så fint. Nu prøver vi bare. Ja. Og undskyld, er jeg så grov og hård brutal, men jeg har forberedt mig på, at det kommer til at gøre ondt, ja. Det er fordi, alle de der lange historier, dem kan ikke rigtig bruge til noget. Ej. Og nogle gange, så har folk hørt noget, eller oplevet noget, eller tænker noget, som det viser sig under min behandling ikke er tilfældet. Mm. Så derfor så skal jeg bare vide, hvor gør det ondt, og så prøver vi at gøre noget, så det bliver bedre. Og så nogle gange, når jeg ikke kan hjælpe folk, så kan vi tage en lang snak om, hvad fanden det så kan være, og hvad der skal gøres. Ja. Godt. Så jeg ved godt, at det virker som røvhul, men det synes jeg ikke, du gør. Der er mening med det. Det synes jeg ikke, du gør. Okay. Ja. Godt. Øjeblik. Au. Okay. Shit. Så griber du lige 3 gange med hånd igen. Ja. Okay. Der mærker jeg egentlig noget herud. Godt. Fordi før der mærkede du det der nævnte du slet ikke det der. Nej. Nu nævner du det der. Ja. Godt. Så vi prøver lige noget med så. Ja. Så mærker du lige igen. Ændrede det noget, jeg gjorde der? Ja eller nej? Ja, det var meget bedre. Det er ikke, der var ikke sådan noget tydeligt, godt. Der gjorde ondt. Godt nok. Så laver vi lige noget rigtig sjovt. Mm-hmm. Men altså, hvis jeg kan få noget ned på det halve af, hvad du var, da du kom, så er jeg meget glad. Ja. Men det ser vi lige på, ikke også? Ja. Godt. Men det, jeg lige går ved dig, det hjalp os. Ja. Godt. Det er bare lige skal vide. Ja. Må jeg lige tage sko af eller et eller andet, fordi nu har jeg det godt nok. Det var... Godt. Ja. Klap mig til. Godt. Hvor føles det? Hvorhen? Sådan herinde. Ja, okay. Ja, onde tunger siger jo, at jeg trykker bare et andet sted, der hvor det går. Så glemmer man, hvor man er. Det er altså ikke det, der er meningen. Nej. Der er i hvert fald en helt anden lethed og fleksibilitet i min hånd. Men om du ved, det føles så sammenkrampet, og lige nu der føles det meget lettere. Men hvad er det her i forhold til det, som du har fået i fyserne? Det er lettere. Der er mere effekt af det her, end okay. det har kun lindret en anelse. Du har været i kvarter. Ja, ja. Godt gået! Ja, skal vi derop? Kom, kør lige her. Hånden føles til din arm og klap. Det er okay. Ja. Godt. Grunden til, at jeg gerne vil være så tæt på dig, det er, fordi så ser det skide godt ud på filmen. Ja. Sådan er det jo, ja. Så nu har jeg vist dig nogle af de her ting, du skulle lave derhjemme. Og hvad er din hånd nu i forhold til, at du kom? Grib lige min hånd. Ja. Et par gange. Nogle 10, da du kom, og 0 ingenting. Hvad er det nu? 60 stykker. Godt. Så vi har sænket 70%, og der er gået en halv time. Ja. Det og det er ikke sikkert, at du kom. Nu skal du lige lave de her ting, og sørge for at kunne bampe det ned selv. Mm. Og få noget livsglæde tilbage i det. Mm. Opadgående skruer, som jeg kalder det. Ja. Godt. Godt, søs. Yes. Så er du færdig. Tak for dag. Ja, selv tak. Godnat. Tak for dag. Ja. Nu er det 4 dage senere. Hej. Hej. Julia. Du var 10, da du kom til mig sidst, og nåede ingenting. Hvor var du, da du gik, og hvad er du nu? Jeg er måske sådan en 3 i forhold til det, jeg kom med. Og det er måske en 2 nu.
Det kunne jeg jo ikke mærke før. Det kan jeg jo mærke nu, at okay, nu spænder det op. Okay, nå, så skal vi lige lave nogle strækøvelser, og så skal vi lige... Og jeg tænker også, det er et halvt år, jeg har gået med det. Så jeg er fuldstændig indstillet på, at det tager tid, det her. Okay. Ja, lige nu har det så taget 4 dage. Ja. Så det har taget 4 dage, at vi sænker dine symptomer med 80%. Ja, det er rigtigt. Men jeg tænker, at det tager tid, at det nok er lang tid, at jeg ikke kan belaste dem. Det er nok 14 dage mere. Ja. Er det lang tid, 14 dage? Nej, ikke i forhold til et halvt år. Hvis du nu siger 4 måneder, så skal jeg ikke støvsuge dig hjemme så længe. Nå ja, jamen jeg har jo et princip, jeg kan skrive sådan en seddel, som du kan så gå hjem med disse mand, ikke også? Ja, det er børnene her i det her tilfælde. Nå, for det skulle jeg over. Det er mormor, ikke? Nej. Ja, sådan er det. Ja. Har du stålet program? Ja, absolut ikke. Nej. Det har jeg bestemt ikke. Nej. Ordentligt håndtryk. Giv mig et ordentligt håndtryk. Godt, tak. God tur hjem. Ja, tak. Og så giv besked, hvis du har brug for min hjælp i fremtiden også. Ja. Det koster ikke noget. Alt det, jeg filmet, og sidste gang, må jeg bruge det på i min markedsføring? Det må du. Yes. Tak. Ja. Selv tak. Du må godt komme igen, så. Ja. Men det skulle du helst ikke, jo. Nej, det er ikke planen. Det er det ikke. Det er det ikke, så vil jeg...